Dag. Vi er simpelthen så rigtig, rigtig glade for at kunne fortælle dig, at du er udnævnt til at få en pris. En Supergeist-pris. Fordi der er faktisk op til flere, der har lagt mærke til, at du yder en kanon indsats. Du er simpelthen et eksempel på, at det her foreningsliv, det overlever også med corona og har en tid bagefter. Ja, det var Du får jo på et tidspunkt lov til at læse indstillinger, det skal du glæde dig til, fordi det er... Altså, jeg sad med en lille tår i øjet, det skal jeg bare blege med kanten, det er virkelig smukt. Det skal du glæde dig meget til. Det er godt, det er sådan et fysisk bevis. Super. Der tager jeg faktisk også lidt med. Ja. Der er lige 5.000 kroner at gøre med. Fantastisk. Det er smart i forhold til den tid, du bruger, men det er i hvert fald noget, der er til at have med at gøre også. Ja. Og en buket blomster også, tror jeg. Jamen, tusind tak. Vi er ikke så mange af dem. Skal vi ikke give ham en kæmpe hånd også, når lige er her i hvert fald at sige... Det er jo benzin hver dag, vi er heroppe og ser nogle glade medlemmer, så anerkendelse, det er jo det, vi gerne vil tage med. Så tak for det. Det her, det er en kæmpe anerkendelse, men det er også en anerkendelse af, selvom vi ikke lige var her, så holdt du fast i dem alligevel. Og det tror jeg faktisk et eller andet sted, at det er meget prisværdigt, man gør det. Det er meget prisværdigt. Tusind tak. Fordi Tommy han gør et exceptionelt stort arbejde herude i vores lille lokale klub. Det kan være ting fra at hive bander ned til at sætte nye op og skaffe sponsorer dertil, til at arrangere en kamp mod Old Boys landshold. Så det sidste her, som er et tiltag, jeg virkelig synes har imponeret mig, og det har været en goodie bag med en bold og et lille skriv om, hvor meget de glæder sig til at se alle de her ungdomsspillere, vi har ude i klubben. Som ham og mange andre ildsjæle her har været ude at levere til alle ungdomsspillerne under corona, for ligesom at holde gejsen, til de kommer tilbage, eller får lov til at komme tilbage. Og det synes jeg simpelthen, Tommy han skulle belønnes for, det og mange andre ting. Så derfor har jeg indstillet ham til den her super gejsplads.